はい。Der er rigtig mange slowbros og slowpokes, der render rundt her. Dem er jeg lidt bange for, fordi de ser ret store ud, mange af dem. Og jeg ved, hvad vi faktisk lige kan lave nu, hvor vi er herinde. Hvis jeg har... Nej, det er ikke den, der jeg skal bruge. Hvis vi har ressourcer til det. Det er... løbesko. Løbesko, det kan vi lige lave. Hvis jeg ellers kan huske recipeen til det, det er faktisk ikke engang sikkert, at jeg kan det. Men det finder vi lige ud af, om jeg kan. Okay, og så skal vi også lige putte med Yauth herind. Shinx ryger også lige med herind. Og Cyndaquil ryger ikke derind, for der skal vi bruge. Okay, ellers er det noget med, at det er 2 fjer, 2 diamanter og så et par løbesko, hvis jeg ellers husker rigtigt. Men det kan godt være, at vi skal lave de standard først, som så er jern. Men jeg ruller lige ned og finder dem lynhurtigt. De er ikke der. Hvor fanden er de henne? Der, okay. Standard løbesko, det er 4 iron ingots, og så... Okay. Det er ikke nok jern, så vi skal lige finde lidt mere jern, før vi kan lave dem. Vi skal bruge 6 iron ingots. Okay, ved hvad? Vi kan godt lige gå ud og lede efter noget jern. Det kræver bare lige, at vi først lige laver en steam pickaxe, sådan der. Okay. Men ja, cool nok. Slowpoke her. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at finde et rimelig højt level Pokémon, som jeg så lige kunne sende Magikarp afsted imod, så vi kan få den level op. Slowpoke her, den kunne vi godt lige træne Magikarp de sidste tre levels med. Right, jeg tror Slowbro, eller Slowpoke, hvad fanden nu er, er en vand-Pokémon, så hvis vi bruger noget Thunderbolt her, så burde det... Ja, okay, det var en one-shot, Jesus Christ, okay. Level 18, og Raichu gik level 37. Så har vi den her Magmar herovre. Jeg så en big motherfucker Magmar, der stod ude foran det der hus på et tidspunkt, mens jeg var AFK. Ja, ikke AFK, men off-cam. Ja, vi har ikke rigtig... Altså, vores vandpokémon er ikke så højt level, så jeg tror ikke, måske vi kan tage den der. Og de er godt nok også store. Hold da kæft. Jeg har glemt, hvad det er, de hedder. Det er Nidoqueens, tror jeg. Nej, Kankashkan. Okay, det var slet ikke det, jeg troede, det var. Cool nok. Nidorina. Ja, yeah, vi har ikke så meget mad. Lad os lige gå over til farm også. Det var meningen, vi skulle ned og farm egentlig. Alle Pokémon synes, som om de slås lige ved siden. Jeg ved ikke, hvorfor. Cottony. Elekid. Ja, hvor er det den der mine, den plejer at være henne? Det var, eller grotte, der var. Endnu en Shinx i meget lavt level. Jeg er ret sikker på, at der var sådan en grotte herovre. Ved det går, at vi skal fokusere på det med løbeskolen på et andet tidspunkt så. Og så, holde os til at prøve måske at få vores Magikarp udviklet. Så jeg vil gerne fange den her Pidgeotto. Men samtidig vil jeg gerne have Magikarp i level. Og Pidgeotto, dem kan vi sagtens finde på et andet tidspunkt. Så det gør ikke så meget. Igen, Raichu, fordi fuld Pokémon er svag over for... Bitch, what the fuck? Kan du komme? Du skal kraftedeme ikke tro, du kan løbe væk. Ups. Der er ligesom ikke rigtig en knap, hvor man sådan kan gå tilbage og vælge noget andet. Hvis nu man sådan ved en fejl kommer til at trykke på... The fuck? Bitch, hvad laver du? Okay, men nu skal I prøve at holde øje med, hvad der står. That's enough Magikarp. Go Raichu. Pidgeot use Whirlwind on Raichu. Nu kan vi også magisk kamp med igen. Lad mig bruge Whirlwind. Den bliver ved med at bruge Whirlwind. Okay. Ej, seriøst, og så kommer vi i kamp. Det er lidt fucked det her. Okay, jeg tror, vi sidder sådan lige med din bok lige nu. Der brugte den ikke Whirlwind. Fantastisk. Thunderbolt, that bitch. Critical hit, død. Sådan der. Magikarp, stadig ikke i level. Fair nok. Voltorb. Milketang. Voltorb level 25. Ikke rigtig noget, vi får så meget ud af igen, tror jeg. Der var en, der nævnte... Oh shit, den her, den er kun level 10. Jesus Christ. Magikarp, den tager lige. Nu må jeg dø. Skal vi fange den her Voltorb egentlig? Det tror jeg godt, vi kan. Magikarp kommer ikke til at få særlig meget XP af at dræbe den alligevel, så det kan faktisk godt være, at vi bare fanger den. Lad os smide en Pokéball afsted. Vi har ikke mistet nogen Pokéballs, kan man sige. Eller vi har i hvert fald ikke wastet nogen. Vi har fanget nogen med alle dem, vi har kastet. Så det er meget godt. Nu håber jeg bare ikke, at jinxer den der. Så fordi jeg sagde det der, så kommer vi så ikke til at fange den her. Forhåbentlig gør vi. Yeah, you captured Voltorb. Okay, cool. Så nu har vi en Voltorb også. Rimelig cool. Den udvikler sig til en Magneton eller sådan noget. Nej, jeg kan ikke huske, hvad Voltorbs udvikling hedder. Electrode. Electrode, det er det, den hedder. Det jeg er i tvivl om, det er, om den udvikler sig med en sten, eller om den udvikler sig med en, med noget andet. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at gå imod den her. Den er bare sindssygt hurtig. Sådan der, okay. Det virkede. Raichu er afsted. Det er bare, man bruger Vivelvind, så flipper jeg helt ud. Okay, og Thunderbolt.
It's super effective. Og var det Magikarp, der kan give level 19? Et level mere. Spørgsmålet er, om vi skal gå ind og heal. Eller om vi klarer os. Det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Det kunne meget vel gå begge veje, så... Hvad har vi her? Der er en app. Nej, en ekans hedder det. Nidorina. Vi skal bruge noget, der er lidt højt level. Ellers så kommer vi til at vente for længe. Den her Krabby her. Fuck. Haha, hvor sindssygt sjovt. Fuck, den har nogle nice øjne. Okay. Pokémon. Raichu igen. Raichu har ikke så meget liv, men jeg tror, at vi klarer den. Thunderbolts. Sådan der. Og Magikarp gik i level 20. Og Magikarp udvikler sig til en motherfucking Gyarados. Dan, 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 dan. Jeg er nødt til at lave musikken, fordi der er ikke noget med i spillet. Så dan, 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 dan. Den er det, hold kæft nu, det er så meget galt, det ser mærkeligt ud, det ser ikke sundt ud. What the fuck? Holy Lord Jesus of Mother of Holy Mike, my God. Det må sgu være den største Pokémon, jeg har set i Pixelmon indtil videre. It's beautiful. It's so beautiful. Nu er den sådan lidt stokket ned på bunden af havet, tror jeg. Gyarados, det er så også en af de få sådan vandpokémoner, der sagtens kan klare sig på land, fordi den sådan i virkeligheden er sådan flying, fordi den drager. Så den skal ikke nødvendigvis være i vand for ligesom at fungere. Magikarp, den glitcher en lille smule, når den er på land, har jeg lagt mærke til. Nå, lad os gønne for healet. Sådan der. Den her episode, den gik sgu godt. Vi fangede en del pokémoner, og vi har fået udviklet Magikarp til en Gyarados. Den hedder dog stadigvæk Magikarp. Nej, nu skifter den navn til Gyarados. Okay. Mærkeligt. Lad os lige få sat Voltorb her ind i banken indtil videre. Og nu har vi allerede 8 Pokémoner ud af de 650, som vi skal fange. Så det skrider fremad, kan man vist sige. På en måde. Shelter, okay. Det ser også ud som om næsten alle mine bær, undtagen et, er vokset ud nu. Så det kan vi høste, så kan vi få endnu flere Pokéballs til næste episode. Vi har stadig vores Great Balls og en Pokéball tilbage, det er meget godt. Men ellers, udover det, så tror jeg faktisk ikke, at der er så meget mere for den her episode. Det må jeg indrømme, har været lidt intenst. Men jeg synes, vi fik gjort nogle gode ting, så det har været nice. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like, subscribe, hvis I ikke har gjort det allerede. Så er det Christian. Signing off. Peace out.